I'm the rhyme killer. Okay, nu skal jeg lige prøve nogle ting, fordi det her kamera, det har jeg aldrig nogensinde vlogget med før. Okay. I dag, der skal vi optage noget, som i blut skulle være ret nemt. Fordi jeg skal simpelthen bare vise i dag, hvad jeg spiser på en dag. Jeg ved det ikke, jeg har aldrig nogensinde set de her videoer før. Jeg har bare set titlen på det. Så ved I hvad? I dag viser vi bare, hvad jeg spiser på en dag. Det er sejt. Hej. Og jeg spiser noget nu. Jeg drikker noget, men det skal også med. Jeg har bare lavet sådan en fin kaffe her på Tassimo. Her på mandag, der skal Bro og jeg til Ystad. Og det bliver mega fedt, og jeg skal vlogge derop fra, tænker jeg i hvert fald. Hej små bøller. Vi skal til at lave morgenmad nu, klokken er ved at være 12:30. Bror sidder og redigerer til vores stylekanal. Nu stå stille. Stå stille. Alexander the Raw! Ej, skal vi lige få det til at smide, hvad rammer der i ansigtet? 3, 2, 1. Det tror jeg så rigtig, rigtig dumt. Hej. Det var måske lidt for meget olie. Og sådan her blev vores morgenmad simpelthen. Det er avocado, det er spinat og det er æg. Kan du lide det? Nej. Jeg forstår simpelthen ikke med sådan nogle videoer her. Jeg skal vise, hvad man spiser, ikke? Men skal man også vise, at man spiser det? Det vil I helst have. Vil I helst have det? Wow, I er mærkelige. Og ved siden af, der drikker vi simpelthen en proteinshake, fordi vi træner stærkt. Der er slet ikke nok protein af det her med spinat og æg. Slet ikke. Så derfor der skal vi simpelthen have mere. Faktisk normalt, så drikker jeg ikke dem her Tassimo-kaffe. Jeg har sådan en Nespresso-kaffemaskine, som jeg drikker mere af. Alexander Husum, kan du lide kaffe? Hvorfor siger Alexander Husum? Alexander, kan du lide kaffe? Ja, jeg kan godt lide kaffe, det smager okay. Nu kommer Bro med et kæmpe bord. Hva? Vil du hjælpe her? Nej. Min vildhest er bedst til at ride mod vest. Der er faktisk også en plads til Kasper, hvis han også vil hjælpe. Jeg kan ikke sidder bare sådan. Hey, he's fjort! Hvor er vi spiser en rimelig sen morgenmad, det er sådan 12:30, hvor vi var færdige med at spise morgenmad. Så vi tager en let frokost, og så bevæger vi os videre til en lækker aftensmad. Men lige nu, der tager vi simpelthen bare peanut butter. Der er peanut butter i begge to. Meget hyggeligt, smager meget godt. Rigtig godt til træning. Det er fordi, det er sådan fedt, der er peanut. Det er den. Så derfor smager det dejligt. Vi har lige optaget en sketch. That's what I eat in a day. Okay, hej venner. Hej venner. Nu er drengene på vej. Vi er lige på vej op for at træne. Det gør man, når man er stor hakket ligesom os. Vi træner faktisk næsten hver dag. Og det påvirker vores kost sådan rimelig meget. Så derfor der er maden måske lidt sundere i dag. Jeg ved ikke, måske det er en dum dag at filme sådan noget her på. Fordi i dag der spiser jeg sådan lidt mærkeligt, fordi vi spiser lidt sent. Hvis de ikke kan lide det, så må de brokke sig. Så kan du bare være ligeglad med det. Koldt. Vi drikker BCA i vores vand. Og så har vi fået noget kreatin. Det skal I vide, fordi I skal vide, hvad jeg spiser i dag. Jeg har lige taget død luft. Hej. Så er træningen slut. Nu skal vi ned og have noget mad. Og det er faktisk lidt sjovt, for det er derfor, vi laver den her video. Det er på grund af mad. Godt aftensmad tid. Vi tager en state. Bro, han har glemt min state ud i bilen. Han gad ikke. Hvorfor skulle jeg tage din state? Wow. Hvorfor skulle jeg tage din state? Wow. Fik bare døren lige foran mig. Wow, bro. Bro, han får sådan noget lækkert, eller? Vi tager en blandt selv salat fra kylling og klumpeli. Jeg får sådan en her. Der er en masse lækkert i. Der er noget... Er det kig? Nej, det er ikke kigger. Det er bønner. Hvad er det? Det er kigger. Det er kigger. Og så får jeg deller, og jeg får dem her. Og dem her, de gode. Så er der kylling i, der er brød, der er pasta i, og der er bulgur. Gulgur eller bulgur? Gulbur og gulby. Tak for svaret. Og så er der bønner. Wow. Vi skal til at livestream, og det er sådan noget, vi ikke har gjort længe, men jeg tror, vi begynder på det, gør vi ikke? Jo, det er sindssygt hyggeligt. Vi begynder at livestreame sådan fremover, tror jeg. Hej dag. Så gå ind og følg min Twitch. Det er twitch.tv/husumgaming. Husk at stemme på mig Årets gamer. Ja, stem mod til Årets Gamer. Der er link nede i beskrivelsen, så stem der. Husk mand, vi skal vinde Årets Gamer. Selvfølgelig skal vi det. Gå ind og stem. Årets Gamer. Far har lavet burgere til os.
Men nej, vi er sunde. Men nej, vi er sunde, men vi tager nok ind til natmad. Der er sådan en mærkelig mikrofon deroppe i toppen. Det var simpelthen, hvad jeg spiste på den her dag. Det var måske lidt mærkeligt det at filme på, fordi jeg spiste faktisk sådan... Jeg spiste selvfølgelig de måltider, man skulle, men jeg tog ikke så mange. Nogle gange har det med at tage en del snacks, noget gulerødder og sådan noget, men det gør jeg altså ikke den her dag. Men så må du bare komme bare to. Jeg spiser jo heldigvis noget hver dag, kan man sige. Jeg tror ikke, jeg er så meget andet at sige, end at sige tusind tak, fordi I ser med, og tusind tak, fordi I er så dejlige. Ja, husk at like, husk at subscribe, og så håber jeg, vi ses. Husk at se en video mere. Jeg sidder og venter på, at du ser en video mere.